Nogle er meget stærke paradespillere. Og det er så en meget træk for, som man givetvis vil se i slåen her. Så er det godt med gevind. Der er simpelthen en nærmest fløjagtig afslutning og en kringle på. Og vi må også sige, at... Derinde. Altså, det er over at holde øje med Seitz. Han skyder hårdt, men han er fuldstændig vildt og blodig i øjeblikket. Og vi får den første time-out, det er Magnus Anders, som der er kendt. Utopisk. Der står han brød med en super parade foran ham. Samtidig må vi da sige, de tager sådan en rundbordssamtale der, og glemmer, at spillet fortsætter. Det står lige. Sikkert er der held. Og det skal FCK en hit, som jeg læser. Seitz, hvor fri skal du være? 100% tro mod sin egen bevægelse. Han går ned til sin egen venstrefod med en hånd på den parade der. Jeg tror altså, de skal passe på FCK'erne, at det ikke falder fuldstændig fra hinanden, fordi så kan de få en snitter af dimensioner. Kom, Seitz! Ja. Og så det er Magnus Andersson.